Nå. Skal vi se, hvad kortene siger? Året har jeg budt på en række spændende og betydningsfulde personligheder. Men jeg ser også udfordring. Ja, der var der godt nok mange af ham, Christian Bitz, var. Men hvad skuer mit øje? Der er der også et kort her bag Nasser. Ja, det er en skam, der ikke er flere af dem, var. Og udfordringerne, de bliver desværre bare ved og ved. Nu spørger jeg bare, kan du se, hvad det vildeste bliver i vores show? Jo, det tror jeg da godt, jeg kan. Og så tror jeg også, tiden den er gået. Nå, men hvad var der på det kort? Nå, Peter, skal vi kigge på næste uges vejr? Dejligt. Ja, tak fordi du har tid. Ja, altid tid.